Sune, hvorfor er du ikke til bræn? Du er langt dig selv. Ja. Vi er enige om, at Lasse er den dårligste der spil her overhovedet. Lasse er den dårligste nogensinde spil sammen med det her. Hvor er det grinerne, at man kan have sådan noget her på video? Seriøst, om 30 år eller sådan noget, så er det her fedt at kigge tilbage på. Det er ikke så stor rulle med mere. Man kan bare have sådan en lille en, hvor man bare kan filme alt. Det er helt fantastisk. Ej, men hvor godt vil dig ikke? Kom her. Ja, giv. Er det på YouTube eller hvad? En pornmedium. Så har vi Hasselhoff. Hasselhoff. Katalin. Og Rotten. Nej, Vigerne i år. Ja, det er Rotten. Og hende er det dårligste, der nogensinde har været med i spillet. Vi kan hurtigt. Så har vi... Det er dig, der er... Og det er Rotten. En Rotte, og 2. Det rotter det bliver med, tror jeg. Jamen, det er lidt Rotte er smukke. så har vi farvet det over. Lad os ikke så stiv. Nej, det er ikke stiv nok. Ikke få det. Ej, men ikke få det. Den slider lidt. Er det også Kasse? Kasse og Sune. Lad lige det. Kom igen. Yeah! Yeah! Kasse og Sune. Og så har vi The Rat. The big monstrous rat. Sune, han kan godt... Lige før kan du meget The Rat, så kan du ikke kalde ham for The Rat. Sune, prøv at høre. Sune. Du var muscle bun. Sune, du må bare... Sune. Muscle bun. Sune, you must go to the stage and make a fool of yourself. Katja, you must go to the stage and make a fool of yourself. Okay, hvad er spændt du gør? You must go to the face and Make a fool of yourself. And yeah, let's have the fool. And make a fool of yourself. Katja hørte det udmærket godt. Hun valgte bare at ignorere det, fordi hun ikke synes det var sjovt. Og det er også pærnagt, det kan jeg sagtens tage. Men så går vi over til Sune. Jeg får ikke vælge til glas. Hvad er spændt du gør? Det står lige. Nej. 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 Jamen kan du ikke trække på den her? Ikke røre, ikke. Hvor mange minutter er det Den fik ham der Sune, han har bøtte. 2. Han slår mig, hvis jeg kommer over. Kører vi sammen med? 2 minutter tilbage. Helt stort. Du må ofre dig mere. Hvorfor skal jeg sidde og optage så længe? Hvad er det, vi skal... Hvad skulle lave?